Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det tirsdag den 4. oktober, og klokken er lige nu kun 10 minutter i 8. Og jeg har allerede været vågen i en halv time. Men det kan man ikke se, fordi jeg ser overhovedet ikke frisk ud endnu. Jeg har lige siddet og prøvet at give mig selv nogle lussinger, så jeg lige kan vågne lidt op. Jeg er så træt. Men jeg er tidligt op i dag, fordi jeg skal lige filme en reklame, men jeg skal ud af døren, og så skal jeg ud til brunch. Så det vil sige, at jeg altså skulle have været tidligt op i dag. Og lige nu sidder jeg faktisk bare lige og skal have ordnet mit hår, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg ligner. Ej, puha. Så vi skal lige have gang i glattejernet og lige have fået gjort et eller andet, jeg tror. Så tager lige glatter igennem der, hvor det ser helt krus ud, og så laver lige nogle bølger. For den reklame, jeg skal filme, skal jeg faktisk ikke have makeup på, fordi jeg skal vise noget skincare. Så derfor skal jeg lige sørge for, at mit hår ser ekstra godt ud, nu når jeg ikke kan gøre noget ved mit ansigt. Jeg ved ikke, hvor dumt det er at filme det nu, når jeg ser så træt ud, men jeg har ikke rigtig noget andet valg. Jeg var heldigvis også tidligere op i går, der var jeg op klokken 6:30. Who am I? Så klokken 7:30 i dag var lige til at overskue. Og i morgen skal jeg faktisk også tidligt op. Men så kommer jeg ind i en god steam. Det er faktisk meget godt, tror jeg. Eller, det er det. Så får man meget med ud af dagen. Plus man er træt om aftenen. Jeg har også stoppet med at drikke kaffe. Eller minimere det i hvert fald. Jeg tror, på 3 uger har jeg drukket 2 kopper kaffe. Det var samme dag, og det var sådan en filterkaffe. Ej, this is not looking good. Og jeg kan faktisk mærke, at det hjælper lidt på, at jeg er mere træt om aftenen. Jeg ved ikke, om det er noget indbildelse, eller noget, jeg bare bilder mig selv ind, at ej, nu er jeg træt. Men sådan de sidste 3 uger har jeg reelt været træt, når jeg skulle i seng. Og jeg har kunnet stå tidligere op, og altså, jeg kan bare mærke, at jeg har det faktisk meget bedre. Præcis hvorfor jeg har det, og hvad kaffe gør, aner jeg overhovedet ikke. Jeg har bare lagt mærke til, at jeg i hvert fald har fået det bedre efterfølgende. Ej, skal vi bare køre det glat? Det tror jeg faktisk. Det gør vi i hvert fald lige for nu. Men som I nok har gættet, så bliver det altså i dag en vlog. Fordi mig og Hanna, vi skal også til Paris. Så i dag skal vi købe vores ferie. Jeg tænker, det kunne være meget sjovt også lige at komme med bag om det. Om hvad vi ender med at købe, hvor længe vi skal være et sted, og hvilke hoteller og alt sådan noget der. Det tror jeg i hvert fald bliver sjovt at se. I don't know. Har den ikke været fokuseret? Jeg ligner jo en, der er blevet hævet ud af et eller andet. Jeg er også blevet ud af sengen, så det var rigtigt nok. Men nu vil jeg sætte mig op i stuen. Jeg skal have noget andet tøj på, fordi jeg skal lige have noget, der passer. Måske lidt sådan til de her farver. Og jeg skal vel også lige sige reklame, når jeg viser det her. Det ved jeg ikke, men reklame, fordi jeg skal op og filme reklame. Alt det reklame, jeg bliver selv træt af at høre på det. Det er jeg meget ked af. Men det skal jeg sige. Men jeg skal lige have noget andet tøj på, så det ligesom matcher lidt temaet. Og så vil jeg faktisk sætte mig op i stuen og filme det. Det er der bedst lys lige nu. Plus, så det ikke bliver samme baggrund, hver gang jeg filmer sådan en her video. Så jeg skifter tøj, og så hopper jeg op i stuen, og så får vi lavet den her video. Det var min mor, der gik. Men jeg har fået taget den her sådan top på, fordi den passer sådan til indpakningen, synes jeg. Og så har jeg bare lige taget lidt smykke på, så man ikke ser alt for bare ud i ansigtet. Og jeg har faktisk allerede filmet halvdelen af den, så jeg mangler kun lige den anden halvdel, sjov nok. Den her video kræver ikke så meget, synes jeg, så det er faktisk dejligt lige at få den overstået, eller hvad man siger. Det skal ikke blive forkert, men man må godt have sit arbejde gjort. Så nu vil jeg bare filme den sidste halvdel, og så er jeg faktisk færdig. Klokken er 8:06 lige nu. Hvilket vil sige, at jeg har 2 timer til at gøre mig klar bagefter, hvilket nok er mere end rigeligt. Nu skal jeg faktisk bare lige filme, at jeg sidder så dumt i sofaen. Jeg sidder, prøv godt uden, at I kan se min tæer. Jeg sidder sådan her, fordi det her er det bedste lys. Så er der ikke rigtig andet at gøre. Jeg er nødt til at sidde sådan her. Godt, man ikke kan se det i videoen. Oh, det ser da rimelig cool ud, det her. Nå, jeg blev færdig, og det gik faktisk virkelig godt, og ligesom det skulle, så det er skønt. Og fordi jeg skulle have brunch, så tænkte jeg ikke, at jeg gider at lave morgenmad, fordi jeg kan godt vente med at spise til klokken 11. Så jeg tager mig i stedet for en kop te. Det har jeg faktisk blevet helt vildt med at gøre nu, når jeg ikke tager kaffe. Og min yndlingste, nu skal I bare se, det er den her orange ginger tea. Ingefær. Smager fantastisk. Nej, man kan ikke se din trusser. Jeg sidder lige og facetimer med Sasha. Jeg holder dig lige heroppe, så folk kan se dig. Fordi ja, det er jeg besøger dig i Aarhus på Friday. Yeah. Ja, så vi skulle lige købe billetter. Og hun reddede mig lige, fordi jeg var ved at købe en voksenbillet til sådan 100 kroner eller sådan noget mere end ungdomsbillet, for jeg er jo ikke voksen. Så. Still a child. Still a child. Og du skal også med i dag. Så vi ses jo faktisk om, hvornår ses vi? 2 timer cirka. Også mig. Yay. Nå, vi fik ordnet det med billetterne, og jeg fik købt min billet til Aarhus på fredag. Jeg glæder mig så meget. Og i dag, det vi egentlig skal, som Sasha også kommer til, det er, at Jasmin og Mika lancerer, eller de lancerede i weekenden, deres ur- og smykkebrand Schultz. Så i dag holder de sådan en event for det, hvor vi skal ud og spise brunch inde på Frederiksberg. Og jeg glæder mig så meget, synes, der er intet bedre end brunch, og så er det jo også bare vildt hyggeligt. Og jeg glæder mig til at fejre dem, og så glæder mig også bare til at se det, de har lavet. Så jeg får lige lagt noget make-up. Det synes min yndlingsdel af morgen, det er at sidde og lægge make-up. Og så tænker jeg faktisk også lige at se noget bagdysen imens. Det er simpelthen så hyggeligt, så det tænker jeg faktisk lige at bare vil sidde og gøre. Jeg ved ikke, om I kan se, men det kan jeg vold meget lige her. Det er irriterende. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det,
at du kan sidde og lægge makeup. Jeg har lagt min makeup i dag, som jeg altid gør. Og så alligevel, når jeg lægger bronzer, så ligger de sådan nogle her streger. Altså, jeg forstår det ikke. Så nu skal jeg tage det hele om igen. Er der nogen, der har nogle gode råd til, hvorfor det sker? Fordi jeg synes, jeg kan have lagt det præcis, som jeg altid gør, og så sker det her. Så men, nu må jeg lige gå op og starte forfra. Det er bare meget irriterende. Det lykkedes, og jeg har fået lagt min makeup, og jeg fik også lige ordnet det, der var herude. Jeg var lige oppe at tage min makeup af, og så måtte jeg lige lægge det igen. Super irriterende, men det sker jo nogle gange, desværre. Så som jeg også kan se, har jeg fået ordnet mit hår lidt, lavet lidt buk og lidt bøl i det, og jeg har fået mine smykker på. Hvilket vil sige, at jeg er et helt menneske igen, og det er skønt. Men jeg skal faktisk til at gå her om 10 minutter op til bussen, og så skal jeg bus og så to metroer, fordi at vi skal ind på Frederiksberg. Og der skal jeg jo så også lige sige reklame, når vi skal derind, fordi at jeg jo er inviteret. Så reklame. Men igen, som jeg siger hver gang, den er ikke betalt eller sponsoreret, og jeg er ikke bedt om at filme. Det jeg gør det for hyggens skyld. Men jeg skal sige reklame stadig. Og jeg er hoppet i et vinteroutfit i dag, fordi du begyndte at blive vildt kold udenfor. Så jeg tænker lige, at I kan se, hvad jeg har taget på. Det er faktisk overhovedet ikke så specielt, men jeg har taget endnu en gang sorte habitbukser på. Jeg føler seriøst ikke, jeg går i andet, når det er begyndt at blive koldt. Det er faktisk rigtig irriterende. Og så har jeg taget sådan en her brun slå om strik. Jeg ved ikke, om I kan fornemme. Åh, det kan jeg godt. Ej, der står min sko. Og så har jeg bare en sort lang ærmet indenunder, fordi jeg bryder mig ikke om, når der er helt bart her. Ja, og så tænker jeg at tage mine støvler på. Og så er det egentlig bare det. Ikke noget vildt. Men jeg vil bare lige få ordnet det sidste, og så komme ud af døren og ned til bussen. Hej, klokke! Hello! Hej, må jeg se dig? Jeg står min cowboy støvler. Må jeg se? Wow, jeg elsker også din top, må jeg se. Oh, pretty. Hej. Hello. Hej. Der er kamera på. Hej. Så er vi fremme om 2 minutter. Ja, yeah! Det er så spændende, og jeg er så sulten. Ja, men også, jeg fik ikke spist den riskiks, jeg talte om. Så jeg er også så sulten. Det er så sundt for dig, riskiks. Så sådan, ja, det smager luksus. Jeg bliver så excited. Det og jeg vil bare lige sige til Emma, at jeg elsker din video på YouTube. Jeg føler mig som en freak, når jeg siger det, men jeg har jo lige opdaget Emma her siden sidste event, vi var til, og nu har jeg set hendes vlogs, og de er så hyggelige. Altså, det forstår man slet ikke. Det er sådan, de kan være 22 minutter lange, og man vil bare se til vejs ende, og det er altså ikke altid. Så til alle jer, der ser det her, så forstår jeg godt, I ser det, fordi det er fucking hyggeligt. Hej hej! Hvad handler det om? Det er bare, hvad der sker i dag. Vi er det Oscar eller Elias. Og gæt med i kommentarfeltet. I får intet at vide her. Der kommer intet ud af mig. Så er det. Gæt her. Hvordan har du lagt din kamera? Du har lagt auto. Ja. Vi står altså lige og vælger uger her, og vi har fundet ud af, at vi har valgt alle sammen det samme. Så jeg er lidt i tvivl om, midt af kvindeur, eller hvad det er. Det er flot. Nej, det der, det er et mandeur. Det er et mandeur. Det er flot. Så er jeg mandemand, altså. Der. Og hvis du er kvindeur, så er du på hjerte. Er du, vi skal sige 20-22? Jeg tager også det her, jeg tror, vi har det samme. Emma, hvad får du også nu have? Det her over. Ja. Jeg overvejer det, der jeg har, hvor det både er sølv og guld. Hvordan lukker du? Lukker du? Den er lidt for kompliceret, nu skal jeg hjælpe dig. Ja, kom. I må hjælpe hinanden. Jeg tager lige flere. Det er så her, ikke? Det er meget specielt. Okay, jeg kan heller ikke finde ud af det. Så hvis nogen af jer gerne vil matche med os to her, så er det råd til at tage en til et bord og kæmpe shootsugerne. Det må helt. Vi kan ikke finde ud af lukket. Det må helt lukket. Det er der problemer med det. Vi dørste i 22. Velkommen tilbage til Emmas YouTube live. Vi er gerne lige bygge snart, så det passer mit håndled. Ja. Vi har så tynd håndled. A same girl. So pretty. Oh yes. Ej, det ser godt ud. Hygge. Hej. Nu skal vi hygge, skal vi. Good day. Good day. Nu skal vi over og drikke kaffe på. Den blå hund. The blue den dog. Det bliver fucking nice. Du skulle have taget blå på i dag. Det skulle jeg faktisk. Det er faktisk lidt for dumt. Det gør jeg til næste gang. Hej venner. Vi sidder lige pt. På en café, fordi Natasha, hun synes, det var en god idé. Så det var mega dejligt. Og nu har hun tvunget os alle sammen til at komme, så vi er faktisk alle sammen blevet kun her ved at holde fanget af Natasha. Men vi har bestilt noget at drikke, og det er hyggeligt. Hyg. Så kommer der godter.
Okay, hvad er det? Der kunne være lidt plads til teksten. Hvad? Nå, hvorhen? Hvorhen? Ja. Vi prøver lige at finde ud af thumbnailen. Ja. Ellers er, nogen, er der nogen, der har en boks til? Jeg har. Kan vi låne? Perfekt. Hvem er der? Og I ved derude, hvilken en, der blev valgt. Klokken er allerede blevet lidt over 4, og vi sidder her stadig. Og nu skal Emma snart have noget mad. Jeg skal have noget mad. Så går det galt. Jeg er jo møgsult. Ja, det er vildt. Og vi er... Hvor mange er vi tilbage? 6 mennesker. Ja. Så last man standing. Nu vil vi tage til København, og Sinan vil købe et eller andet. Vi er i København. Ja, jeg mener ind til Midtby. Nå, men vi skal ind, og så skal han købe et eller andet, og så tager vi hjem og spiser hos Hanna. Og jeg skal videre, så hyggeligt at møde jer her på Kanalen. Nå, hvorfor finder jeg farvel? Ja, farvel. Hey, hey! Hey! Hey, hey! Ja! Jeg kan slet ikke. Okay, det der sker. Hvad spiser? Nå, jeg har købt en tebolle. Jeg kunne ikke vente med at finde noget mad. Åh, men jeg tror, de tror, at de kan lukke elevatoren under os. Så vi gør det. Er I med? Ja. Vi er gået ind på Johnny Juice for at få noget mad. Vi er altså blevet sultne. Og jeg spiser en tunacado. Og hvad spiser I, Pia? En avocado. Avocado uden mozzarella med spinat. Og så skal vi bagefter. Hvad for nogle butikker er der, du gerne vil kigge i? Jeg tror først, det var juice. Normalt. Det er normalt. Man kan få også nogle gratis pizzasovs. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi bruger det til. Det var gratis. Fuck, det var random. Det er bare det, I lød sådan der. Ja. Mere random, vi tog imod. Altså, ja. Ja. En hver. Hvis det bare var en juice, Arne. Vi er i normal. Okay. Det er sjovt. Køber du Halloween-maling? Emma, sidste gang jeg var herinde, ikke, så lagde jeg kameraet på en af de der kasser der. Så skulle jeg gå forbi, som om det var, jeg kan se kameraet sådan en vlog. Så yeah. Putte musik i baggrunden. Så gik der bare en masse mennesker bag, der udlagde det flere gange. Og jeg gjorde det igen. Så skulle jeg gøre det igen. Og sådan folk grinede bare mig, det var så pænt. Der kommer en dag, hvor du prøver det, Arne. Vi gør det nu. Skal vi købe en mystery bag? Det var ikke med vilje. Ej, det er ikke mig, der åbner den. Men ej, han er ikke åbnet den. Nej, okay, det skal vi ikke bruge penge på. Det der gider jeg sgu da ikke at sådan have i mit skab. Ej, den der bruger jeg også. Slick back! Nu, I kan se meget med kunder. Wow, hvad skete der? I kan se meget med kunder nu, ikke? Og så vent og se sådan på et tidspunkt. Nogle gange, sådan, jeg har sådan glat hår, nogle gange sådan helt glat hår. Men jeg tror, jeg har krøller. Og grunden fordi jeg kan have så glat hår, det er fordi, jeg bruger Echo Gel fra normalt. Og det var ikke reklame. Det var ikke reklame. Men skriv til ham. Ej, ligner mine ører. Det er lidt sødt. Ej, hørte du med grin? Ja. Okay, vi har lige skiftet lokation, fordi der var nogen, der blev ved med at glo. Og det bryder jeg mig ikke om. Det er jeg har dig, jeg tror dig så godt. Så er du sådan, at hopper han bare op out of nowhere. Hvad har du? Okay. Du har bare købt chokolade. Opdatering. Jeg har ikke gel kun. Jeg har også nogle ører, hedder det. Vatpinde. Det er godt til ørerne, det er ikke til ørerne. Hvad snakker jeg om? Eller sjov. Det er godt, lad mig bruge det til ørerne. Jeg siger, som om der er islægt skal, som om jeg bestemmer. Ja, måske problem. Chokolade. Jeg skal lige være sikker på, at man skal lige læse kalorierne op, før der er sådan, det kan være helt sikker. Nej, man skal også bare spise, hvad man har lyst til. Skal lige vi huske. Promote, eat what you want. Promote that. Det var faktisk meningen, hun sagde, at jeg skulle sige det. Ja. Kom ind og sige, eat what you want. Der var også ret godt lys lige her. Ja. Ej, må jeg ikke filme dig? Hvorfor? Skal jeg filme med begge? Det er din vlog også. Ja. Hold det op, der er en, der har bollet de her kiks her. Jeg har faktisk en sjov historie om dem her. Okay. Jeg spiste engang en hel pakke på en dag. Hold da op. Ej, det er faktisk skammelt. Apropos. Jeg mener, men tør kiks no go, hvis min fyr spiser det her, ikke? Jeg slår op med ham med det samme. Hvilken fyr? Som om du har en. Jeg tror, det er dating. Vi er lige pt. På jagt efter slik. Walk it like a talk it. Hvad er din slik? Ej, skal vi lige op, når vi går forbi? Ja, det er det. Her. Så sætter indsæt musik. Jeg har lige valgt den her Kinder Maxi, som jeg skal spise. 8 kroner for to. Der er jo to i. Nej, de er de gode! De er så gode. Ja, hvis min fyr kommer og giver mig den her, ikke? Jeg samler dem for altid. Nej, nu stopper du. Vi er kommet op i Hannas nye lejlighed, og de sidder lige og spiser vegansk kartoffelsalat. Vegansk kartoffelsalat, har I nogensinde smagt det, venner? Det tror jeg ikke, eller du ved, at spille ikke hov. Seriøst. Og så er der de her chocobons, som Sinan har købt.
cute. Smager det godt? Oh, nej, det kommer ikke lige på en tid. Nej, nej, ellers tak. Please, nej. Do it for the vlog. Nej, do it for the vlog. Nej, jeg kan ikke lide, okay, jeg har ikke lyst. Hvad kan du lide, snor fløde? Jo, jo. Vegansk. Ja, præcis. Det er bare for sundt. That's the problem. Der er ikke nogen mening. Nej, nej. Hvad fuck skal I bruge det til? Jeg har lige stjålet den her nede på kælderen. Den er meget praktisk, så skal vi have lem med den. Den matcher dit outfit. Ej, tusind tak. Det er en skæl. Vi er i gang med at købe billetter til Paris. Ej, jeg glæder mig så meget til at score mega mange drenge. Jeg føler, at alt i min vlog nu handler om at score drenge. Jeg skal afsted en uge i december. Ej, jeg glæder mig. Det bliver sådan helt jule. Ja. Jeg håber, at der er lys trods elektricitetslyserne. Ja, det skal vi have. Jeg skal drikke en masse kaffe. Ja, ej, jeg glæder mig så meget. Jeg håber, at Emma Chamberlain er der. Goals. Vi har fundet flybilletter tur og retur med bagage på 1000 kroner hver. Så det er fint. Sammen, vi vil ikke sidde. Samlet pris 0 kroner for sæderne. Ja. Jeg tænkte, hvordan er det blevet 0 kroner? Ja, so cheap. Så finder vi også hotel. Der kan vi jo, det har vi jo egentlig ikke. Det vil vi ikke gøre nu. Nej, det kan vi kigge. Ja, vi finder et Airbnb eller sådan noget måske. På en Airbnb. Ja. Jeg ved ikke, hvor man leder efter sådan faktisk. Samme sted, vi var til sig om morgen Martre. Ej, vi skal til at pege på tårnet hver gang. Nice. Ja. Nu er det lige YouTube vlog. Jeg vlogger YouTube lige nu faktisk. Skal vi starte i den her? Jamen, men virker den? Ja, den der virker. Okay, fordi at vi er i gang med at skal lave maden, og der er ikke noget bagpapir, fordi hun er lige flyttet ind, så det er, hvad hedder sådan noget, lidt forståeligt. Og så er vi kommet til at tage den forkerte gryde, for den passer ikke lige og sådan noget. Så nu gør vi det, nej, en pande, så nu tager vi det i en gryde. Så det vi altså skal have. Vi er faktisk ikke så sultne nogen af os, fordi vi har spist så meget slik. Jeg tror ikke, vi spiser det her. Jeg tror bare, vi jo, jeg spiser kartoflerne. Tro mig. Men der er kartofler, og så er der sådan noget coleslaw-salat, hvor der også skal noget æble i. Og så må vi lige stege kartoflerne i den der. Vi kan også lave kartoffelmos. Nej, nu stopper jeg. Det er lækkert. Ja. Good soup. Good soup. Og så vil jeg lige sende live på TikTok. Nå, nu kommer du og hjælper. Når kameraet tænder. Hej. Hej, det var sjovt. Hvor langt er det lukket? Vi er nået til, vi har faktisk kun snittet. Det er ikke ham, der bare forsvinder i 10 minutter, så kommer man tilbage. Hvor langt er I? men same. Det kan jeg godt. Nå, der er ændringer i planen, og vi er lige nu ude foran Phil's. Feel, som jeg siger det. Feels. Spotlight. Og vi skal hen købe noget mad. Vi skal købe mad, fordi at hun er jo lige flyttet ind, så der er ikke så meget sådan køkkengrej, og det fungerede ikke. Så vi har altså opgivet. Ej, jeg føler mig totalt fancy. Så vi har altså opgivet at tage Feels i stedet for ind i bilen. Ja. Vi skal finde noget mad. Find os. Vi er kommet til delikatessen. Hvorfor skal de putte gris i alt mad? De putter gris og bacon, altså alle de der ting der. Jeg overvejer lidt en af de her sådan kartoffelmuligheder. Vi har taget tangsalat. Du har fået en tangsalat. Ja. Og så skal Sasha også have. Jeg lovede også Hanna, at vi skal sende billede af, hvad for noget der er. Vi kan lige gå herover og kigge os. Fordi vi kan jo godt bruge ovnen. Og vi går bare til det her i ovnen faktisk. Hvad vil vi have? Ej, hvad er det der? Teriyakinudler med rejer. Ja, min mor har prøvet det der, hun synes, det smager her godt. Ej, det ser lækkert ud. Ja, det er ligesom pokeball-agtigt. Men det der, den ser lidt gammel ud, jeg tror sammen. Ej, wow, hold da op. Jeg kan klart anbefale den her. Åh, oh, mand. Fik du spildt? Jeg fik kartoffel. Åh, oh, nej, det smager godt. Det ser så lækkert ud. Det er rigtigt. Jeg har 100% højde forskellen. Vi har spist mad, og det smagte lækkert. Det smagte rigtig, rigtig godt. Vi vil bare, eller jeg vil bare sige tak, fordi jeg har set med. Og hvis I lige videoen, så like. Og like og subscribe. Og skriv gerne i kommentaren, hvis der er i gang med flere sådan vlogs i fremtiden. Vi har på Emmas kanal. Yeah. Og så giv nik med skallen sådan duk. Nej, jeg skal ikke nikke nogen skallen. Og vi kan alle sammen gøre det. Hej. Nik med skallen. Skal jeg gøre det? Vi ses. Er du flækker?